Mor, Ja? det er jo fordi, jeg har jo en ven i udlandet. Vi har snakket lidt om, at han måske skulle komme på besøg på et tidspunkt. Og bor så også som en ferie en uges tid. Altså, jeg tror, jeg har snakket om ham før, han hedder Freeman. Nej, det tror jeg da ikke, du har. Freeman? Hvad er det for et navn? Hvor kender du ham fra? Fra Instagram, men nu er vi bare blevet rigtig gode venner. Han er revisor. Revisor? Ja. Men du har ikke mødt ham, eller hvad? Nej, altså det var derfor, han skulle komme på besøg, jo. Ja. Altså, I synes, han er helt vildt sød. Ja. Ja, altså undskyld, det synes jeg umiddelbart lyder lidt langt ude. Altså, du skal da ikke skrive med en mand på den måde. Hvor er han fra? Fra Frankrig. Ja. Er han mere end bare en ven? Nej, overhovedet ikke. Men altså, det kan du godt glemme. Han skal ikke komme. Altså, du skal ikke have sådan et forhold til en fremmed mand, vel? Men han er jo ikke fremmed. Ej, det er han da. Du har ikke mødt ham. Hvad siger du? Ja, jeg er enig med dig. Det går ikke, Simon. Og jeg vil gerne have, at du afbryder kontakten. Og du skal ikke have sådan et forhold til en fremmed mand. Nej, det har hun jo heller ikke. Det har hun da. Han skal blokeres. Er det forstået? Er det forstået, siger jeg? Ja.